Hej, jeg hedder Jane Hoge, og jeg kommer fra Københavns Professionshøjskole, pædagoguddannelsen. Og jeg er forsker her i legekunst. Men jeg er ikke kun forsker i legekunst, jeg er faktisk også noget, der er rigtig vigtigt. Jeg er underviser inden for æstetiske processer, nærmere betegnet værkstedet på pædagoguddannelsen. Og jeg hedder Dorte Vanghøj, og jeg er også fra Københavns Professionshøjskole, forsker på legekunst og underviser inden for bevægelse, men med vægtning inden for det æstetiske område af bevægelse. Og med os har vi også to andre kolleger. Alette Raft Rasmussen, som også er forsker på projektet, men som i høj grad også er optaget af at undervise inden for dramapædagogiske forløb. Og Morten Henriksen, der underviser i musik på pædagoguddannelsen. Og det vi er optaget af at forske i, det er pædagogens rolle i forhold til leg. Og vi har set der inden for det kunstneriske felt, hvis man arbejder med en improvisatorisk tilgang, så er der i forhold til, når man også kigger på børns leg, der kan man også se den improvisatoriske tilgang. Så det at kigge på en improvisatorisk tilgang i nogle forløb, og hvad det gør for pædagoger, har vi nogle idéer om, at det også vil kvalificere pædagogerne inden for at lege generelt og kvalificere legen. Ja, det er jo sådan, at i den nye styrkede læreplan på dagtilbud, der er legen skrevet rigtig meget frem, og det er dannelse også. Så man kan sige, det at forstå leg i forhold til et mere bredt læringsbegreb, og forstå leg, hvordan det kobler sammen med det æstetiske, det kunstneriske, det er jo meget det, som legekunst har fokus på, og det er også efterspurgt i forhold til den nye styrkede læreplan. Man kan også sige, at i forhold til pædagoguddannelsen, så har de æstetiske fag måske været lidt nedtonet i en periode, men hvor man faktisk nu kan se, at det æstetiske område kan noget i forhold til at forstå og arbejde med legen. Og i den forbindelse vil jeg jo så faktisk også fremhæve, at nu er vi jo undervisere inden for de æstetiske fagområder. Og det er også en stor grad motivation i forhold til vores undersøgelsespørgsmål. Når vi netop underviser, så er vi jo også meget, meget optaget af, hvad er det for en rolle pædagogen skal indtage, og hvad kan vi udvikle på i forhold til at arbejde, eller stille spørgsmålstegn ved, de mere målorienterede aktiviteter, som vi klassisk møder inden for dagtilbudsområdet. Vi begynder at se mønstre, vi begynder at se tegn på, at når vi nu analyserer på en meget kompetent kunstner, vi kigger på, som møder pædagogerne, og som laver en ramme, en meget løs åben ramme, med børn og med pædagoger og i samarbejde med dem, så sker der noget med pædagogerne, når der er kvalitet. Og der er en kunstner, der mestrer dels målgruppen, men så sandelig også mestrer selv at kunne improvisere, som på en eller anden måde forplanter der sig et mod og en nysgerrighed, hvor at pædagogerne bliver optaget af faktisk den leg, der er med børnene, men de bliver også optaget af deres egen sanselighed. De bliver optaget af selv at ville være en del af det, som børnene også frembringer. Og det er vi faktisk, vi bliver bekræftet i nogle tænkninger, men vi bliver også overrasket den grad af optagethed og følsomhed, der ligger hos pædagogerne.